Hej, velkommen til første lille vlog her fra skieventyr i Norge, hvor jeg skal gå fra Kirkenes til Alta. Lad os starte i går den 10. marts, søndag skulle jeg starte turen. Kommer hele vejen til Kirkenes og mangler en taske. Så heldigvis havde jeg min pulk. Dernede i lå min lægunderlag og Arctic Bed, og i den taske havde fået lå min sovepose. Så det endte faktisk med, at jeg måtte trække uden fra lufthavnen lige 200 meter væk, og så sov jeg ude i skoven derude. Og så måtte jeg stå op i morges, og så fik jeg at vide, at tasken kom med første fly kl. 8. Det gjorde den ikke. Og efter utallige ryk, så kom den faktisk på fjerde maskine kl. 14.20. Og den blev 14.30, inden den kom. Så havde jeg mit grej, så kunne jeg pakke det. Og jeg har kun gået 1,3 km i dag, hvis I kan høre vejen over bagved. Fordi hernede bagved ligger fjorden, jeg skulle have været ind af, og der er åben vand. Der har været en varmeperiode i godt 14 dage nu, og om 2 dage kommer der en kuldeperiode. Så jeg har lige brugt noget tid på at rigge en rute op i fjeldet. Jeg skal op der i morgen. Ikke lige der, men herinde. Der har jeg rigget en tur op, så det bliver nogle hårde timer til at starte med, men så er jeg ligesom oppe, og så kan jeg gå sådan sydøst over, indtil jeg rammer det her snescooterspor, som jeg skal ud af, for ligesom at få startet min rute, så det bliver lige en hård start. Så lige der, i det der snok, der er jeg ved at lave min første lejrplads. På den her tur, der vil jeg prøve at lave blog, så længe at der er net. Allerede nu inde på min blog, der ligger der et blogindlæg omkring forberedelser til min tur, hvad jeg har lavet af træning, og hvad jeg har gjort med mad og tanker, så det kan du se der. Der ligger også om grej og udstyr, som jeg kommer til at henvise til mange gange, hvis du spørger, hvad er det for nogle ski, du er på, hvad er det inde, så ligger noget af det der. Men husk at bruge hjemmesiden, vil jeg bare sige her undervejs. Nu vil jeg slå teltet op, så skal jeg ind og have den første lejr med brænder og det hele, så det kommer til at tage noget ekstra tid, så skal jeg tidligt i seng, og så sådan forholdsvis tidlig i gang i morgen. For nu, når jeg har trampet spor, så kan det fryse, og så kan jeg udnytte, inden det tør igen, og komme op, og så komme rigtig i gang. Det håber jeg gør i morgen, så jeg har mistet en dags tid, men det går nok. Kan I have en god aften. Hej.